Med vores online screening-værktøj testes jeres supply chain med fokus på 4 hovedområder: ledelse og strategi, ressourcer, eksekvering samt præstation og resultater. For hver af de 4 hovedområder stilles en række udsagn, og testen gennemføres enkelt ved at besvare de enkelte udsagn i forhold til, hvor enig man er. I modtager en overordnet performance score samt beskrivelse af jeres supply chain baseret på jeres svar og det opnåede resultat. Testen granuleres videre ned i 9 udvalgte supply chain kategorier. Hver kategori tildeles en performance og enabler score, igen baseret på jeres svar. Performance-scoren indikerer, hvordan I præsterer på det specifikke område, mens enabler-scoren indikerer jeres forudsætninger for at præstere. Til performance-scoren tilknyttes en beskrivelse, der matcher det opnåede resultat, og enabler-scoren brydes videre ned i en SWOT-analyse, der enkelt giver indblik i, hvordan den specifikke kategori bedst udvikles og styrkes. Hele jeres screening løftes over i et heatmap, hvor de 9 nøgleområder placeres. Placeringen sker på baggrund af den opnåede performance og enabler score, således at den forretningsmæssige betydning samt implementeringskompleksitet kan aflæses. I forlængelse heraf udarbejder vi vores anbefalede primære og sekundære udviklingsinitiativer samt eventuelle quick wins til jeres specifikke virksomhed. Vi anbefaler altid at inkludere den kvantitative dataanalyse til jeres strategiplan og udviklingsinitiativer. Dette gøres enkelt ved nogle fordefinerede datatræk fra jeres ERP-system, som vi efterfølgende nedbryder, analyserer og opdeler på 3 hovedområder: compliance og risk exposure, cost reduction og cash flow, og inventory og supply chain optimization, der indarbejdes i jeres udviklingsinitiativer og quick wins. Brug screeningen og den pakke, I har behov for, som strategisk værktøj til at udvikle jeres supply chain og øge virksomhedens konkurrencemæssige fordele.